Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag skal vi lave lidt noget andet, forstået på den måde, at vi skal tale en lille smule om totaktsmotorer. Jeg har sådan gået og samlet lidt oplysninger ind om, hvad har årsagerne været til motorhavarier og dårlig motorgang med totaktsmotorer sådan gennem noget tid, sådan ligesom for at få bare en sjov idé om, hvad er den største trussel mod en totaktsmotor, som jeg ser det i mit lille beskedne værksted. Når jeg har snakket med nogen om det og spurgt nogen, hvad de synes og tror er den største trussel, så siger de, jamen det er, hvis man glemmer at komme olie i benzinen. Og det er det også. Det er katastrofalt for en totakter. Men det er faktisk ikke ret tit, det sker. Hvis jeg har haft ved en enkelt eller to de sidste 2-3 år, så er det store sager. Det er ikke der, den største udfordring kommer, i hvert fald når jeg kigger på motorhavarier. De årsager, jeg ser, det er simpelthen mangel på brændstof. Forstået på den måde, at for sådan en motor kan køre, så skal der jo være et vist forhold mellem mængden af luft og mængden af brændstof, som bliver pustet ind i motoren eller suget ind i motoren, og så bliver brændt af med en gnist fra tændrøret. Hvis ikke at det her forhold mellem benzin og luft, det er korrekt, så vil motoren køre dårligt. Og små totakter, de kan som end også meget hurtigt gå i stykker af det. Og jeg vil gerne lige prøve at vise noget først, inden vi går i gang, sådan at vi lige er nogenlunde sikre på, at vi ved, hvad det er, der foregår inde i sådan en totakter. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få zoomet lidt ind. Her er to sådan lidt, der er lidt børnehavetegning i det, men det gør nu ikke noget, vi kan godt bruge det. Det er også på engelsk, men det behøver I nu ikke at koncentrere jer så meget om. Til venstre herover, der har vi et tværsnit af en firetaktsmotor. Og firetaktsmotorer er ofte repræsenteret ved, at de har en indsugningsventil og en udstødningsventil. Indsugningsventilen sidder selvfølgelig for enden af indsugningsporten, og udstødningsventilen sidder selvfølgelig for enden af, eller i starten af udstødningsporten. På en firetakter, der sådan i hvert fald meget populært sagt, så når brændstoffet altid ind oven på stemplet som det første. Det vil sige, at brændstoffet kommer ind, bliver komprimeret og antændt, og når stemplet kommer op igen, så åbner udstødningsventilen, og så bliver de forbrændte gasser lukket ud, og så starter den cyklus en gang mere. Så brændstoffet er kun i kontakt med toppen af stemplet her, inden det bliver brændt af, og så ryger det ud som en forbrændt gas bagefter, når det har afleveret al sin energi til stemplet. Hvis vi kigger lidt, som er nok det mest interessante i dag, da det handler om totakter, så gør totakter det en lille smule anderledes. Forstået på den måde, at de har ingen ventiler heroppe, i hvert fald ikke de fleste af dem. En totakter, den får sit brændstof ind. Man skulle tro, det var oven på stemplet, men det er det ikke. Det kommer faktisk ind her under stemplet. Og når det er blevet brændt af, så er der en udstødningsport her, som bliver åbnet ved, at stemplet kører længere ned, og så er der åbent, så kan de forbrændte gasser ryge ud. Og hvorfor gør den det? Jamen det er jo fordi, det er en totakter, forstået på den måde, at den smøring, der sker, smøring og køling, der sker af hovedakslen og lejer og pejlstang og krydspind og stempelvæg og alt sådan noget, det foregår jo i benzinen. Det vil sige, at inden benzinen kommer op og bliver komprimeret og antændt, der er det faktisk kommet ind under stemplet, at suse den tur rundt hernede i kranken. Når så stemplet kører ned, så bliver det blæst op af sådan en, det kaldes en skyllekanal, herop og kommer op og ligger oven på stemplet, og når stemplet så kommer op, så bliver det komprimeret, antændt af tændrøret, og de på vej ned, der bliver gasserne så ledt ud. Så hvis man skal sige det populært, så laver brændstoffet i en totaktsmotor meget mere, inden det bliver brændt af, i forhold til en firetaktsmotor.
Fordi det brændstoffet gør, når det kommer herind, der er jo tilsat noget olie. Den olie, den smører de bevægelige dele herinde. Det virker også som køling. Det køler den nederste del af motoren. Og først efter det har smurt og kølet, jamen der bliver det så trykket op i forbrændingskammeret, bliver komprimeret og bliver antændt og leverer energi til stemplet. Det er sådan meget groft sagt, hvad en totaktsmotor gør ved sit brændstof, lige i forhold til en firetaktsmotor. Hav lige det i mente, at brændstoffet kommer herind, og så bliver det trykket herop. Når stemplet går ned, så bliver brændstoffet trykket herop, og så bliver det derefter komprimeret, og så bliver det antændt. Når vi snakker om problemer med totaktsmotor, så vil jeg gerne lige prøve at nævne nogle af de største symptomer, der er på, at vi har et problem med levering af det korrekte mix mellem luft og brændstof. For det første, det der leverer mixet, det er karburatoren. Det er karburatoren, der bestemmer, hvor meget luft, der kommer igennem, og det er karburatoren, der bestemmer, hvor meget brændstof, der kommer igennem. Så den styrer det her mix, som kommer igennem ind til motoren. Men nogle af de symptomer, det er, at måske kan kædesaven eller trimmeren, den kan godt starte, men når man prøver at give gas, jamen så dør maskinen ud. Eller når den kører med fuld gas, hvilket både en trimmer og en kædesav jo oftest gør, så er der ingen power. Altså lige så snart, at kæden går i træet, så fiser den simpelthen ud. Der er ikke noget trækkraft i den. En trimmer vil også mange gange, når den kører med fuld gas, så vil man kunne høre, hvordan den sådan står og kører lidt op og ned i omdrejninger, selvom man har fuld drøn på speederen. Det er også et symptom på, at der er et problem med brændstofleveringen. Hvis man er den type, der selv justerer på sine maskiner og sine karburatorer, så vil man opleve, at hvis man har problemer, så er det meget, meget svært at justere en karburator korrekt ind. Hvis man synes, så nu kører den, og så lader man den lige blive kold og starter igen, og så kører maskinen igen elendigt. Det er også et symptom på, at der er noget galt. Et andet symptom, og det ser jeg egentlig oftest ved kædesavene, det er, at man tager saven, starter den op, den kører fint. Når den har kørt i 10 minutter, et kvarter, så begynder den bare at køre dårligere og dårligere og dårligere. Og det er også igen meget ofte et tegn på, at man har et problem med brændstofleveringen. Den sidste, og også meget indlysende, det er, at den vil simpelthen ikke gå i tomgang. Den kan køre fint, så stiller man den fra sig, hvor den egentlig bare skulle stå i tomgang, og så dør den efter få øjeblikke. Så det er ligesom om, den bare fiser ud, og så stopper den. Og så kan de nogle gange være svære at starte igen. Det var nogle af symptomerne, nogle af årsagerne, og der er en del, men jeg har taget de værste med, var jeg ved at sige. Vi ved alle sammen, at, tror jeg, de fleste i hvert fald, der har kigget ind i sådan en tank, som for eksempel på den her trimmermotor, at hernede i for enden af en af de slanger her, der ligger et brændstoffilter. Hvis det stopper til, jamen så kommer der simpelthen ikke tilstrækkeligt med brændstof op til karburatoren, som så bliver blandet med luft, og det vil sige, at så bliver blandingen for mager. Det vil sige, at der er for lidt benzin i forhold til luft. Det er en af årsagerne til den her dårlige tomgang, eller kan ikke tage maks gas, eller starter dårligt. Det kan også være en af de her slanger. Der er tre slanger på den her model. Nogle er der kun to. Men det her, det er blot et ånderør. Den sørger for, at der ikke dannes vakuum i tanken. Hvis den her stopper til, jamen, så vil man også få en mager blandingssituation, fordi så kan brændstoffet simpelthen ikke blive suget op af tanken, fordi det har dannet et vakuum herinde. Så hvis den lille ventil her, den ikke virker, så har man et vakuum herinde, så kommer der ikke brændstof nok op. Den anden kan være, at en af brændstofslangerne er utætte. Ofte så er det der, hvor det render ind i karburatoren, det er ikke returen, det er der, hvor det render ind, at man kan meget hurtigt opdage, hvis man har en lækage på sådan en her, at så kommer man også ret hurtigt i en mager situation med hensyn til luft-benzin-blanding.
Det kan også blot være skidt og møg, mangel på service af karburatoren. Den kan være stoppet til indeni. Der er en masse små fine passager herinde, og de stopper let til, hvis der kommer snavs eller skidt derind. Man ser det oftest meget, meget tydeligt, hvis maskinen har kørt uden et brændstoffilter, eller hvor brændstoffilter har været faldet af, det samme som at den kører uden. Men der er også nogen, der har taget af, fordi de ikke kunne få den til at køre ellers. Og det er altså det er en sikker vej til at få stoppet sådan en karburator her til lynhurtigt. Så ser der også en masse manifold. Her sidder en indsugningsmanifold. Der er ikke nogen udstødningsmanifold på den, fordi udstødningskassen sidder heromme. Men hvis vi lige kigger på topenden af en cylinder. Det her det er en cylinder til en stil motorsav. Og vi kan nok godt genkende den her del med tændrøret. Og har man kigget ned i sådan en, så har man nok også set sådan en gummimuffe, der sidder på siden af cylinderen. Og så kommer karburatoren ind og bliver sat på her. Hvis den her muffe den bliver utæt, jamen så kan der jo slippe noget luft herind. Og det er jo efter, det er blevet blandet med benzin fra karburatoren. Det vil sige, så får man igen en mager blanding herinde. Den lille, der sidder her, det er det, man kalder en impulsslange. Der tager motoren en lille impuls. Undskyld, slangen her, eller det lille hul, der sidder herinde. Det tager en impuls fra motoren, og det bruger den til at drive vakuumpumpen ind i karburatoren. Der sidder sådan en lille vakuummembran herinde. Og den bliver drevet af sådan en lille impuls fra motoren, og der kommer impulsen herfra. Og hvis den her slange er utæt, jamen så kommer der ikke tilstrækkelig impuls op til karburatoren, så pumper den ikke tilstrækkeligt, så kommer der ikke nok benzin ind, og så har vi igen en situation med en mager blanding. Det sidste, der kan gå galt sådan af de store ting, det er nu det her kun topenden af en motorsavsmotor. Fordi der sidder også en bund hernede, en skål hernede. Og så går hovedakslen i motoren, den ligger her. Og så stemplet, det suser jo op og ned. I må egentlig gerne se et stempel. Jeg synes altid, de er mindre, end man sådan lige går og regner med. De er ikke større end sådan her. Det her det er en almindelig kuglepen. Så I kan se, den der er ikke... ikke fordi det er store sager, der skal køre med en 12-13.000 omdrejninger. Og den kører herinde i. Og her ved akslerne, der sidder jo pejlstangen, som går op til stemplet, og så sidder der hovedakslen. I den halvmåne her, der er jo en korresponderende halvmåne til underskålen. Der sidder en pakdåse, sådan en lille simiring eller pakdåse, hvad man nu kalder den. Og hvis den bliver utæt, jamen så har det lidt samme effekt ala hvis den her den bliver utæt. Man mister simpelthen noget vakuum eller noget tryk, og så vil motoren ganske enkelt ikke køre ordentligt. Da vi kiggede over på computeren, der kunne man kun se en. Vi kan godt lige gå over og kigge igen. Der blev kun vist en skyllekanal her, men sådan en lille højlydende stilcylinder som den her, den har faktisk ikke mindre end 4 skyllekanaler. 1, 2, så sidder de andre herovre. 3, 4. Når stemplet kommer ned, så er det jo, at det trykker brændstoffet op forbi sig selv her og op i forbrændingskammeret. Og hvis der er problemer med tryk og vakuum her, jamen så er der simpelthen ikke tryk nok til at få brændstoffet derop. Og så vil I også opleve, at motoren, hvis den i det hele taget starter, at den kører meget, meget dårligt. Så den største årsag til eller fare for små totaktsmotorer, i hvert fald i min optik, jamen det er mangel på brændstof. Meget ofte så lægger folk ikke mærke til det, fordi de kender ikke symptomerne. Det her med, at den ikke lige helt vil tage fuld gas, det er en motor, der prøver at fortælle, at jeg får slet ikke nok at leve af. Jeg vil gerne på værksted nu. Man skal ikke vente. Fordi det er jo sådan, hvis vi lige går tilbage til vores lille tegning her. Kan jeg lige zoome jer lidt ind. Det var det her med, at brændstof i en totaktsmotor, det laver forskellige ting. Det køler, og det smører, inden det går op og bliver brændt af. Og hvis man har en mager situation, så kommer der simpelthen ikke nok smøremiddel herind, og nok kølemiddel.
som benzinen jo er på det her tidspunkt. Der kommer heller ikke nok herop, og det er jo det, vi kan mærke ved, at maskinen ikke vil køre ordentligt, eller ikke vil tage gassen. Men inden da, der er der faktisk noget hernede, der ikke er blevet tilstrækkeligt smurt og tilstrækkeligt kølet. Så et brændstofsproblem på en totaktsmotor er forholdsvis farligt for motorens fremtidige virke. Det er det, jeg ser, der tager livet af de fleste små totaktsmotorer. Og når jeg snakker om sådan noget her, så der var det ikke så længe, så er der en, der spørger, kan man så ikke bare komme noget mere olie i? Nej, det gør ingen forskel, hvis man kører med en mager situation, fordi det kan godt være, at man måske har oppet smøreevnen en kort periode, men man har jo ikke en bedre køling, så man vil stadigvæk få en overophedning på en eller anden måde, og man vil stadigvæk have en mager blandingssituation, og så er det altså ikke kun nede i kranken, at det bliver varmt, det bliver også varmt oven på toppen af stemplet. Og alt det her, jamen det foregår jo nogle gange med de her 12-13.000 omdrejninger, så der skal faktisk ikke så meget til, for at sådan en lille motor her, den står af, hvis ikke at den får den mængde brændstof, som den skal have. Det var lige kort om totaktsmotor og hvad fare der er for det. Hvad vil jeg egentlig sådan i bund og grund sige med det? Jo, hvis I har noget totaktsudstyr, der begynder at køre anderledes end det plejer, så stop. Hvis I vil redde udstyret, så stop. Og enten selv lave det, eller tag den på værksted. Fortsætter man med at bruge en totaktsmotor, der ikke kører optimalt, så er der en rigtig, rigtig god chance for, at dens levetid bliver væsentligt forkortet. Og mange gange så er det ikke meget, der skal til. Motorsaverne har lidt flere gummikomponenter, simpelthen fordi, at de laver så mange vibrationer, og at de er afvibreret på den her måde med gummiindsugningsmanifold og impulsslanger. Men det er stadigvæk, det er stadigvæk lige så slemt for en trimmer at køre med en mager situation, fordi den lider af det samme, den bliver for varm, den kan ikke smøre ordentligt, den kan ikke køle ordentligt. Det er lidt nemmere, her har vi den indsugningsmanifold, der er på den her, det er sådan noget hårdt plastik. Og alle, der har skruet i sådan nogle her, de ved, at når man har taget karburatoren af her, så skal man lige tjekke de skruer, der sidder på indsugningsmanifolden, fordi de har det med at kan gå løse. Hvis de går løse, så kan der slippe luft ind her. Så har man igen det, der hedder en falsk luftsituation, eller noget, der resulterer i en magerblanding. Hvis nogen af jer har haft en kædesav eller en trimmer på værksted, og værkstedet siger, jamen, vi har lavet en tryk vakuumtest af motoren, så tænker man, hvad pokker betyder det? Jamen, det betyder faktisk, at man har blokket indsugningskanalen af. Det er den, der sidder her. I kan lige tage den her gummimod af, eller muff af her. Man har blokket indsugningskanalen af. Man har blokket udstødningskanalen af. Og så har man typisk blokket impulslinjen af. Den kan man så godt bruge, men det er sådan set lige meget. Så sætter man tryk ind her ved motoren, op ved tændrøret. Man kan også godt lave trykket hernede, det er sådan set lige meget. Bare den, der ikke bliver brugt, den skal være blokket af. Så kan man sætte en lille smule tryk på motoren, og så opdager man, om der er utætheder, specielt hernede ved pakdåserne. Og det er simpelthen for at få en indikation af, om det er det, der skal laves, fordi det kræver en fuldstændig adskillelse af motoren og skifte de der pakdåser. Og det vil man godt lige vide, om det nu er det, inden man går i gang med det. Så hvis der er nogen, der begynder at snakke om, at de har lavet en tryk-vakuum-test på jeres totaktsudstyr, så er det fordi, man har været i tvivl om, hvorvidt motoren har været tæt til at kan køre ordentligt. Det var alt, hvad jeg lige havde med omkring totaktsmotorer og de farer, jeg sådan lige havde samlet op for deres ved og vel. Hvis der er nogen af jer, der har nogle kommentarer til totaktsmotorer eller nogle erfaringer eller noget, der som andre også kan bruge af, eller noget, jeg måske ikke har fået med her, jamen smid det endelig i kommentarfeltet. Der er masser af andre, kan jeg se, der læser de der kommentarer, så det kører meget godt med, at der er noget pingpong ind imellem. Hvis I vil være sikre på at få en besked, når jeg uploader noget nyt, jamen, så husk at abonnere på Hobbymotor og tryk på den lille klokke ned i højre hjørne under billedet.
så kommer der helt automatisk besked fra YouTube, når jeg uploader noget nyt. Indtil at vi finder noget at skrue i stedet for at snakke om, der må I som sædvanligt have det rigtig godt. Hej!